Hej, mit navn det er Henrik Tisson. Jeg har lavet det her kursus i samarbejde med Jens Fjeldrup Hansen. Kurset handler om Østersøaftalen. Dette er vores kursus i transport af farligt gods efter Østersøaftalen. Kurset er struktureret efter memorandummet, altså selve Østersøaftalen, og de forskellige overskrifter kan du finde herude. Du kan klikke på de forskellige ting og manøvrere rundt i kurset. Det der er at sige om det er, lyt til alle audiofilerne. Det er de sorte kasser her. Tryk på play-knappen. Det vil så gå i gang. Du kan spole lidt rundt. Når du har lyttet til alle audiofilerne, så kan du sådan set gå til testen og certifikatet. Teksterne, der er rundt omkring i kurset, er du selvfølgelig meget velkommen til at studere nærmere. Du kan klikke på alle de blå links og få en lille smule hjælp til, hvad det ord egentlig betyder. Og når du så har arbejdet med det hele, så vil vi rigtig gerne bede om dit feedback. Altså, hvad synes du om det? Og så kan du tage testen. Det er 20 spørgsmål om Østersøaftalen. Når du har gennemført den, så kan du gå til certifikatet og skrive det ud. Det ser sådan her ud. Du kan få dit billede på, hvis det er, at du har lagt et billede på din profil. Og det kan jo så være med til at identificere dig. Og jo, hvis du har nogle spørgsmål eller et eller andet, du synes noget et eller andet, så kan du gå hen i vores forum og oprette en tråd. Og så vil vi eller andre svare på det. Du er også meget velkommen til at svare på, hvad der måtte være kommet af spørgsmål og synspunkter på dit og dat her. Så endnu en gang velkommen til dette kursus om Østersøaftalen.